Glædelig 7. december. Håber vi da. Det er den 7. december. Guys, følg efter Mathias. Ja. Jeg ved, hvor vi skal hen. Vi spiller den vej. Rum. Yeah. Det er jo godt, at yeah. Han laver det der roll. Jo. Space. Space. Ah. Så slå. Slå for helvede. Hvad er det så? Højre klik. Ah. Det er lægende, mand. Mathias, op eller noget? Tech krævet. Jeg er ikke tech. Nå, det er jeg. Hov. Hov, sådan der. Kører mig godt. Men det er ikke lige på mig, guys. Jo, hvad laver du? Martin, lad nu være med det der. Hvordan gør du? Shift. Så det er i orden. Nå. Jeg elsker virkelig det her spil. Ah. Jeg står lige og tæver her. Sådan. Jo. Det er ikke egentlig en fyldt spil, hva? Jamen, du kommer lige med, tror jeg. Det er jeg. Sådan. Lad være med at skyde på hinanden. Hørs det? Nej, det var du vel. Jeg dækker oppe. Jeg dækker nede. Skal du også ramme, ikke? Jeg tror, vi skal videre. Kom ind der. Åh, der er to! Den har pigge! Ja. Hey, I må holde vente på mig. Nogen af jer, der kan svare døren. Ja. Jeg har ikke den der world ting. Ja. Sjovt nok. Et. Sådan der. Svare sig dør. Da-da-da! Nå, bag for håndsvejs. Bagfra. Klar du? Så, igennem. Okay, jeg dækker bagud. Der er ikke... Ja, så lad os bare lukke dem ud. Au! Næste der, Mathias. Sorry. Ah, sorry. Jeg var bare med den der dududum. Ja, og den vej kan vi gå. Nu må det være nede her. Ja, er det ikke her? Der er jeg oppe her. Herop. Okay. Ej, sorry. Hvem er det? Nå, det er dig, Martin. Jeg rammer dig hele tiden. Ja, du gør det, og jeg kan bare mærke det. Vi tager lige pause her til alle er klar igen. Eller Christian kan også bare gå ud. Selvfølgelig. Outsider. Nå, kom igennem. Så er vi svejs døren. Det er jeg foran. Sådan. Sidder lige og græder. Åben der. Græder du? Ja, det gør lige. Er noget interessant herinde? Vi skal have den der. Hvad for en? Sentry gun. Den der. Jamen, der er en, der tabte en assault rifle, så. Det var Benjamin, der smed sin assault rifle. Den er meget nyttig, den der. Lidt røv, Martin. Jamen, jeg kiggede bare lige på den der dimmer, der lå på gulvet. Jeg går forrest. Okay. I'm assembling. Hvis vi skal være meget sådan strategisk, så skal mig og Mathias jo helst ikke forrest, faktisk. Nej, det er mig, der skal forrest. Ja, præcis. Det er også det, jeg prøver så. På helt. Benjamin, det er herovre. Benjamin. Og nu tror jeg, skal jeg ikke lave den på en anden måde nu? Jo. Sådan her. Og de kommer. Jeg dækker herovre. Sådan. Så skal den lige downloade. Okay. Okay, de kommer fra døren til højre snart. Sådan. Det er der, vi skal igennem. Løb igennem. Kom så. Go. Ja, igennem. Så er der. Så mangler vi kun en. Værsgo. Har slået igennem. Jeg er ikke med ammo! Okay, jeg svarer sådan op igen. Er der nogen, der har noget ammo eller noget? Det er lige komplet. Bare se. Det er sgu meget godt. Nå. Var det... Det var en smagsmag. Og en... Taktisk 2. Flammekaster.
Og hvad? Og Christian var bedst? Ja. Sygt. Og jeg var næstbedst. Jeg var overrasket. Og Mathias, du er dårligst. Ja ja, jeg er god til det. Nå. Men vi siger i hvert fald tak fordi I så med. Yep. Og vi ses i næste episode, eller ja, også i morgen, måske. Håber vi. Nå, nogen der mere, det tog kun 8 minutter. Vi må, ja, det kan godt være. Vi må lige undskylde for de der, ja, hvad hedder det, femte og, nej, fjerde femte, tror jeg. Der vil ikke uploade nogen video. Nå jo, den fjerde har vi. Nå, så er det den femte. Der fik vi ikke lavet en juleafsnit et eller andet. Det er sikkert. Martin var den, der lavede mest friendly fire. Ja. Jeg kan godt lide den der gule plet. Jeg tror faktisk, det var mig. Prøv at følge den gule plet, hvor langsom jeg er. Jo. Og ja, du er bare bagud. Jeg er bagud tukker hele tiden. Nå. Gengæld står jeg så forrest op. Men hvad kan vi nå i morgen?